Hos Vestforsyning arbejder vi målrettet med at skabe en bæredygtig forsyning af elvand, varme og spildevand her i hele Holstebro Kommune. Da vi ser ind i en fremtid med flere og mere komplekse projekter, så ønsker vi at videreudvikle vores projektkultur. Det vil sige, at vi vil gerne blive mere effektive, mere struktureret og mere ensartet i vores projekttilgang. Til den opgave fik vi hjælp fra Manas. For vores projektledere handlede det om at få udvidet deres værktøjskasse for at have en overordnet ramme og struktur til, hvordan vi driver og styrer vores projekter i Vestforsyning. En styrket projektkultur, som indebærer en mere struktureret og ensartet tilgang til projektledelse, den starter jo ved direktionen og ved de andre ledere, at de efterspørger de skabeloner, som man har aftalt at benytte sig af. Et vigtigt fokusområde i arbejdet med lederne i organisationen har jo været at styrke deres rolle som projektejere og som styregruppemedlemmer. Derudover har vi også arbejdet med porteføljeledelse, altså hele grundlaget for at sætte projekterne i gang, og hvordan understøtter de den strategi, som virksomheden har. Når vi arbejder med en gruppe projektledere på tværs af afdelinger, så præsenterer vi typisk metoden og teorien bag et værktøj, og så lader vi projektlederne prøve værktøjet af, og til sidst samler vi op på erfaringerne. Hvad fungerede godt? Hvor var det svært? Og hvad kan projektlederne lære fra hinanden? Hos Vestforsyning kombinerede vi kompetenceudvikling med erfarings- og vidensdeling fra dagligdagen, så når projektlederne mandag morgen står og skal lave en interessant analyse, så er processen beskrevet, og der findes en checkliste med erfaringer, som projektlederne i fællesskab har samlet. En projektmodel handler ikke om, at nu skal alle projekterne laves ens. Derimod om at skabe en fælles tilgang til, hvornår og hvordan bruger vi værktøjerne. Det gør det lettere for projektlederne at samarbejde på tværs, og det gør også styregruppearbejdet langt mere effektivt og ensrettet. Vi har været rigtig glade for forløbet med Manas. Vi har følt os godt hjulpet og har haft meget opmærksomme og lydhøre samarbejdspartnere. Samtidig med, at vi kan mærke, at der er en begejstring og en energi til at løfte vores projektkultur og netop tage den her projektmodel i brug, så nu kan de fremtidige projekter bare komme an.